Gammel lads på træven, blank ejerne er det solgt af hver en rejsegrammofævn. Et trådset slog mod stav, hvad der er mig samme rev. Jeg fik det for en krævn af alt det i haven. Så kom der frem en radio for røddamn effekter. En sofa med lag, en madrass og reflektor. Mod dem er der ringen, og i ryggen var der ladet. Der som rev benet af sin yngste, at bedste en af benet var langt, og de træv var for korte. Den fjerde og sidste, der var helt enkelt borte. Men det spiller ikke nogen rolle på minste vis, for sofaen kan jo stå, så den er værd sit pris. Den op med dig, for et væg og hvad der mig. Den lange væg, så stod på 12, den lille stod på 3. Og endnu skrev hun selv, og derfor så jeg til min fred. Nu er jeg jo klart i dag, jeg hører det ved. Hva? Jens Anders Lisa, hun bruger med slejterens Emma. Og Emma så få kroner, og Lisa så en femma. Emma blev forbandet, og så tag i kroner hjem. Og da jeg tøtte Lisa, det var jo for frem. Så hun får op som et skud, og så ned i riksdaler. Nu er det nok med brækket, Jens Anders betaler. Så man spiller ikke nogen roll på minste vis. For klokken kan jo gå, så den er varm sit pris. Så nyt i riksdaler. Nu er det nok med brækket, Jens Anders betaler. Summa spiller ikke nogen rolle på minste vis, for klokken kan jo gå, så den er varm sit pris. Men elsker som et bæs, og så Emma var vi nej. Om jeg kan bjøde den ikke, så kan jeg ge 100 dag. Hun slejter med sin kniv, men så hvad fanden er det for skiv? For begge gik det på som positive, ja. Så han gik hen til Jens Anders, så smelte han på trøden. Minutterne efter var landsmanden uten. Sen så var det slagsmål, hvor man kom og hvor man sav. Og Queens forretter selv var nu når bordet lav. Og medan Emma slog klokken i høyet på Lisa, stod landsmann og præsten på glæden og tjejsa. Sen kom der fra storm og ambulans og hjælp på Lis. Ja, det var en af Queens på reddet på undervis. Ja, medan Emma slog klokken i høyet på Lisa, stod landsmann og præsten på glæden og tjejsa. Sen kom der fra storm og ambulans og hjælp på Lis. Det var en af Queens på reddet på undervis.